er sidste dag på Ore, og vi er i gang med at gøre rent. Som I kan se, drivhuset er blevet meget, meget flot. Og ja, vi er i gang med at gøre det totalt top til de næste. Vi har tænkt os at lade ovnen og mikrobølgeovnen være, fordi at det er fordi de næsten nok meget glade for. Hej Dette! Hej Sille! Hej Sille! Hej med dig! Har vi lige en runde i hele huset? Går vi lige ind til Emilie og Frederikke, som ligger så sødt i deres senge. Hej Freja. Hej. Hej Stena. Sover. Godnat piger. Godnat. Hej.